Jeg forventer mig en stor og nærmest bevægende oplevelse. Jeg troede, du sagde mytisk. Jamen, noget af det er også næsten af mytisk karakter. Jeg forventer, at mit verdensbillede skal rystes. Godt. Vi befinder os i øjeblikket til Ølfestivalen i Vandhallen, og det er den 20. maj i dag, og køen er ret lang. Der startede den. Den kører rundt her, og den fortsætter dernede. Og her er så deltagerne til årets Ølfestival, Peter Oms og Stig Olesen. Og så kan du tage et billede af, at der bliver serveret øl undervejs. Ja. Det er ikke en taxa. Han har ikke ret til at komme igen. Ja, og så nu er vi faktisk kommet ind. Og Stig skal til at smage på sin første øl, og han har åbnet sin lille bog, og han er i gang med at skrive. Og da han har fået sin første smagsprøve. Det er så en Vestervejse fra Brewpub. Det ligger inde ved Rådspladsen. Og Stig, hvordan smager den så? Rolig nu, siger han så. Ja, det tænkte han i hvert fald, kan man se. Skal vi smage på den, Stig? Ja, det synes jeg. Meget frugt. Herlig. Tyk sag. Okay. Det bliver så skrevet ind i den der berømte bog. Ja. Er der noget mørkt herinde? Og det Stig han forsøger at drikke nu, det er noget, der hedder Mon Dieu. Ja. Triple hvede. Kanadisk øl. Og han prøver at finde en kategori, der passer. Det er ret svært. Og det er noget, der er fra Danish Beer House. Må jeg se, hvordan du smager? Hvordan? Ja. Hvordan den smager? Ja, man kan se, Kan man se det i... man kan se det i dine folder omkring øjnene. Den smager herligt. Godt. Men, Ja, vi står i øjeblikket ved et stand, hvor man laver rigtig godt gammeldags vikingøl. stand nummer 27. Ja, og det er så Mjøde. Og man kan noget for Midgård dansk Mjøde. Stig han siger godt nok, at det er baseret på honning og humle. Men ved du hvad? Det tror jeg selv skal prøve, fordi jeg tror ikke helt på ham. Jeg tror også, det er lavet noget andet. Det er det også. Jeg indrømmer allerede nu, at der er mere i. Ja. Nu skal det ikke kun være Stig, der smager på øl, jo. Det skal også være mig selv, jo. Så Det her det er så en Midgård øl. må man nippe? Ja, men ved du hvad? Det er Må man nippe? Nej, man må ikke nasse. Jo, selvfølgelig må du det. Jeg kan lugte honning. Den er bestemt meget mere sød, end den vi fik ved siden af. Der står ellers mange af mine yndlingsøl her, men det er jo ikke dem, jeg skal smage. Og det er så dem her, han mener. Det var bare ærgerligt jo. Lad os lige smutte ned og få en anden øl, ikke? Okay. Herslev Stjernebryg, som vi har fået anbefalet. Hvad sagde du? En sommervejs, og du skal have en porter? Jeg skal have en porter, den som har vundet, som bedste øllighed i Danmark. Der stod en og fotograferede mig i øjeblikket. Og
pisseirriterende. Der er fotografer over det hele. Ja, der er fotografer over det hele. Hvad siger du? Her er det så ikke i tvivl om at se, hvad det er for noget, de udskænker. Nej, men de har en øl. Og det er en Royal Weiss. Nok en om, der ryger ret hurtigt. Og nu er vi så nået til Vesterbro Bryghus. Så den laver en lille reportage også. Og det er så der, hvor vi skal have noget Vesterbro øl. Jeg har også fået at vide, at der er en Weiss Kommer nok på Peters hjemmeside. Så om Stig han skal drikke noget her, det ved vi faktisk ikke. Det ved Stig heller ikke endnu. Nej. Stig han står sådan lidt og nyder. Og vi har så fået et nyt medlem af vores trup her. Faktisk flere glas. Men du kan bare gå ud på borden derude og rave nogle glas til. Der er altid nogle af dem. Der er også en billede her, kan jeg se. Prøv lige at ryste. Prøv lige at ryste en gang. Hvad er du så i gang med nu? Ja, det samme som jeg. Jeg tager bare hvidølen der. Den har jeg ikke smagt. Og det er så hvidøl fra Gourmet Bryggeri. Gourmet. Dansk Bryggeri. Ja. Det er en herlig hals. Skal vi lige nippe først, så vi kan finde ud af, hvad vi laver? Og Peter er færdig med at filme. Der var lige et par... Det her bryggeri, det her Hedanker, det ligger lige i Mechelen, midt i Belgien. Og de har brygget øl siden 1369. Siden 1369. Og Kejser Karl den 5. Okay. Grunden til, at jeg kan lide den er, at jeg har smagt 2004. Og så se, hvordan den smager her. Jeg vil notere. Kejser Karl den 5. han gav hans kriger sort øl. Hvad gjorde han? Gav sin kriger sort øl. Det var den her. Kejser Karl den 5. han reagerede fra ca. 1508 stykker og så til omkring 40-45 stykker. Han gav hans kriger og ligesådan hans jæger fik sort øl, inden de skulle krige på jagt. Og der kan du ligesom forestille dig sådan en jæger, der skal ud og skyde vildsvin med en armbryst. Så er det godt sådan at have lidt courage, ikke? Få lidt øl her. Og det er derfor, at den serie her er blevet kaldt Golden Carolus. Og her har vi Kejser, og Golden det betyder gylden, Karl. Og når så man sætter Olus bagefter på latin, så bliver det den lille Karl. Og det refererer til sådan en guldmønt, som Kejser Karl den 5. havde, hvor han var præget på. Lille Karl, ja, der var sådan en Karl den Store. Ja, og så er det, at bryggeriet dernede, de gerne vil ære Kejser Karl den 5. Så laver de en årgangsøl. Det startede de med i 99, og den var i starten på 8,5%. Og i 2003 skiftede de over, så det blev 11%. Men han er stadigvæk nogle gamle etiketter, som man bruger på både 4'eren og 5'eren og 6. Nej, 4'eren. Og den blev kun lavet den 24. februar, for det var den dag, Kejser Karl den 5. han blev født. Okay, den er udbredt sødere eller noget? Ja, 6'eren. Ja, udbredt sødere. Ja. Næsten for meget. Ja, den skal nok læres, den her. Jamen, det synes jeg. Det er også derfor, jeg siger, at jeg skal smage 4'eren bagefter. Så kan I bare se, hvordan den udvikler. Men der er knald på alligevel. Ja, det må man sige. Meget. Jeg er på at smage 4. Men jeg kan se, at den har fået høje karakter. 4'eren har fået høje karakter, da jeg smagte den første gang. Det er jo nærmest tale om hvidvin her. Hvad? Hvad siger du? Det er jo nærmest tale om hvidvin her. Hvidvin? Hedvin. Det kan man jo næsten Nå, ja. is eller sådan noget. Det er rigtigt.